Hvad er næste skridt? Hvis vi kigger sådan til lande som England og man siger Holland og Finland blandt andet, der har man så flyttet, kan man sige, investeringerne lidt. Der har man lægger knap så meget investering over i produktudvikling, men man lægger det over i idéfasen. Man arbejder altså mere og i øvrigt også, kan man sige, finansieret med idéudviklingsfasen. Det har vi ikke gjort så meget herhjemme, fordi vi har sådan en relativ skrab fortolkning af udbudsreglerne, så vi skal have vores private partner på plads, og man kan blive inhabil undervejs. Skal vi have flyttet pengene, sådan så der bliver mere afsat til CO2-udvikling? Det betyder også, at man tager mere risiko. Hvis ja, hvordan skal vi så gøre det? Er der nogen af jer, der tør sådan byde ind der? Frederik har grebet mikrofonen. Ja, meget, jeg har selv en fortid i Finansministeriet, så jeg burde være den sidste til at sige det. Men et meget simpelt greb, som kunne spare en masse penge og samtidig fremme innovationen, det var at nedlægge SKI. Måske kan du godt købe kuglepinden inden for SKI, men så snart du kommer ind i noget, der bare minder om vidensservice, så er det en fuldstændig joke, hvis ikke det var så tragisk, den måde, det kører på. Det må du lige uddybe bare lidt. Altså. Det er jo sådan set blevet sagt i mere sådan abstrakte termer, at jeg tror, det var dig, Jan, der pegede på noget med de her regler, der gør, at man for eksempel har nogle meget firkantede sammenligningsparametre. Vi skal tage det billigste, ikke? Så det hæmmer selvfølgelig. Altså vidensservice, vi er jo enige om, at vi skal adde mere value, ikke? Og så giver det ikke mening, at vi hele tiden går efter det billigste. Men den strøm, hvis man nogensinde har været i nærheden af sådan en skiproces, så indser man det der kafkaske mareridt i, at alt skal sådan brydes ned til noget, du kan sidde i et Excel-ark og lave en uangribelig sammenligning af. Og det vil sige, at du mister enhver form for originalitet eller nytænkning eller strategisk perspektiv. Så det, altså, jeg ved ikke rigtig, hvad det egner sig til, men altså, det egner sig i hvert fald ikke til innovation af fremtidens velfærd. Så det er bare for at pege på meget konkret ting, hvor man ovenikøbet kunne spare nogle penge. Yes. Vi nedlægger SKI. Vi er trods alt egentlig en form for fremtidsværksted.